gerne. Jeg lurer dig. Den havde, der har der noget af... Der har noget at lægge til. Men så har vi Kåre her. Han har fanget en helt ny art. En chum. Pukkelaks. I på nøje. Så er vi oppe på 5 arter. På en dag. Er du klar? Jamen, jeg filmer dig. Jeg kan simpelthen holde på den. Dens hale er ikke særlig stor. Har den ikke hale til at bære? Tager du ikke billeder også? Jeg har ikke kamera på mig. Har du det? Nej. Tager du billeder med de kamera så? Ja.